Cowboys og indianere er sluppet løs i Cirkusland. I hele sommerferien kan du og din familie få en sjov dag, når det vilde vesten møder det bedste fra cirkus. Kom tæt på dyrene, vær cirkusartist for en dag, gå på vandet, se sjove shows og meget mere. Det koster kun 99 kroner. Når entréen er betalt, er alle aktiviteter gratis. Vi ses i Cirkusland i Slagelse.